Alle mennesker har efter naturens hånd et begær efter at vide. Men nogle gange, så har vi svært ved at skille imellem, om det vi gør er det rigtige eller det forkerte. Jeg har brug for din hjælp. Jeg står i en situation, hvor jeg ikke helt ved, hvordan jeg skal agere på bedst etisk vis. Min kæreste har været med utro med min bedste ven, og jeg står lidt i et dilemma. Som jeg står lige nu, så ønsker jeg egentlig bare at konfrontere min ven, og deraf finde ud af, hvorfor han har gjort, som han har gjort. Men det er utrolig hårdt, så jeg overvejer også bare at lade det stå til, og så se, hvad der sker. Den tredje mulighed er at gå overilet til værks, og slå både min kæreste og min bedste ven ihjel. Som du kan se, så har jeg brug for din hjælp. Hvordan skal jeg agere? Du har 3 sekunder. Tænk over det.